Det jeg fik med, men slutbilledet, det var altså også bare godt. Hvor er det? Slutbilledet, det er virkelig alt for godt. Smager ikke bare helvede til? Har du Bluetooth på det? Ja, det har jeg. Jeg tager det igennem lidt. Ja. Jeg tror ikke, det er pladsen i bilen. Kom så. Jeg siger så meget, jeg kan. Et ordentligt bid. Den gemmer stadigvæk. Hvor meget længere det her skal ned? Ja, du skal længere ned. Godt spil. Har du udsendt den? Nej, skynd dig nu. Kommer nu. Han får ikke skralden med, jo. Nej. Indstillinger. Skal det langt, jeg kommer. Skal det Bluetooth? Hvad hedder du? Aner det ikke. Hvad er det nu, der? Ja, det er det, jeg siger. Ja, det er sgu for 15 kroner, det her. Nej, det har jeg ikke okay. Nej, det skal den der flap med i hvert fald. Søger du efter så? Det er okay, stop her så. Jo.